noget mål eller formål med at ligesom gøre de der ting og sætte sig selv ud for de prøvelser der. Jeg forstår det ganske enkelt ikke. Hvad skal den overlevelse bruges til? Er det kun for, at jeg skal leve 14 dage længere? Eller er det fordi, jeg skal være med til at præge og udvikle et samfund i en retning, jeg gerne vil? Må jeg tage en til? Så viser det sig jo, at det er lederuddannelse, vi taler om. Det er både lederudvælgelse og det er lederudvikling. Og det, der ligger i det, det der, som der lige er blevet sagt, man skal kende sig selv. Man skal vide, hvor har man sine stærke sider, hvor har man sine svage sider. Således, at man kan både lave en situationsbestemt ledelse, og man kan bruge følelser, hvis det er det, man har brug for, og man kan lære at bruge følelser, hvis det er det, man har brug for.